Og det må jeg sige, det har jeg let ved at kommentere, fordi der var fire heste med, og de tre af dem, de galopperede gentagende gange. Så der var en hest, som man rigtig skal holde øjnene på, men den er så til gengæld også aktuel første gang, den bringes til start. Og det er Mark Bæk Nielsen, som kører frem med her med nummer tre, BJ's Brogård. Det er en femårig valg efter SJ's Foto af Duchet Brogård. Duchet der har leveret flere gode afkom tidligere. Vi ser en galop øh, igennem første sving og inden første sving For såvel Dia Snapshot øh, for Target B og for Journey Boko Og øh, kommer nye galopper her igennem svinget på øh, Dia Snapshot Og igen ud af svinget op foran der på andenpladsen på Target B Og så er den alene foran B.J. Sprogård og den øh, åbner på øh, langsomme øh, 24,8 de første 500 meter, denne her øh, BJ's øh, brogård skærper så tempoet en smule til 23.0 de første 1000 meter. Og efter 23.0 øh, de første 1000 meter, så er det faktisk stærkt at blive godkendt på øh, 18,6 men det fortæller alt om, at BJ Sprogård indeholder øh, stor fart, og selvfølgelig også har haft tiden til at blive ordentlig færdig, men øh, kigger man papirerne igennem her på netop øh, SDS Foto du Sprogård, så får man altså øh, fat i noget øh, ganske godt, og øh, med 14 fart de sidste 1000 meter på den øh, førende BJ Sprogård, så er det jo altså øh, den, som vi skal holde øjnene på. De andre har øh, lidt tilbage, inden at de er klar til at ændre vinderpladsen. Her ja, er de på vej ud på den sidste runde for BJ's Brogård, og han sætter bare mere og mere fart på. Mark Beck Nielsen, som altså i denne BJ's Brogård, burde have et emne til at kan være chance allerede i den lave klasse første gang. Nu ved man jo aldrig, hvor stabilt de er, når de løber alene foran, men det er så nu bare ud, som om at han lensede afsted, og at... Stilen den blev mere og mere fremadrettet, Deslængere, den kom øh, frem mod målstregen, og farten blev også sat betydeligt i vejret igen de sidste 500 meter, hvor det går virkelig stærkt. Og selvom det er langt ude, og den ikke er særlig stor på billederne her, kan jeg fortælle, at han kører øh, 16 de første 5 og sidste omgangs kilometer, lander altså på 14 en bryg øh, på de sidste 1000. Og en kan jo se, at PJ sprogård flytter benene ganske fornuftigt, og den skriver vi på listen til, når den starter første gang. Kommer hjem på 18.6, jeg kan så fortælle, at de her snapshots, som er to år hjem over målstregen, den blev faktisk godkendt på 24.1, trods dine indslag. og øh, derefter også godkendt to Journey journeyboko på en 26-tid, men langt efter øh, den vindende B.J. sprogård som kommer hjem på 14,5 de sidste 1.000 meter og er aktuel som sagt første gang.